Jeg hedder Jon, og jeg er en af to stifter af Stayseat. Og i Stayseat, jamen, der arbejder vi på en løsning, der skal gøre op med restauranter og caféers udendørs opvarmning, som traditionelt set bliver brugt af varmelamper og gasbrænder, som er en ineffektiv varmekilde, som bruger enormt meget strøm og gas, hvilket udleder meget CO2. Vores løsning, jamen, det er en hønne med sædevarme, der udnytter et varmelegeme i sæde og i ryg til at give varmen lokalt, og hvor man skal bruge varmen. Og ved at opvarme mennesker og ikke områder, jamen, der kan vi faktisk opvarme 50 gæster for den samme energi som én varmelampe. Det betyder, at restauranter, de kan spare penge på elregningen, samtidig med at gæster får en bedre brugeroplevelse. Og for samfundet, jamen, der kan vi faktisk hjælpe med at reducere udledningen af energi og gas med op til 90%. Hvis du også tror på, at vi skal opvarme mennesker og ikke områder, og har et bredt netværk inden for restaurations- eller café-miljøet, så må du meget gerne række ud til os, så vi kan hjælpe med at udbrede det her koncept og lave en ny branchestandard.